Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Yeah. Hvad laver du, Camilla? Lad nu være! Han løfter halen! Ja. Det er sjovt. Ja. Tovtrækning med en hund og et menneske. Hunden giver hurtigt op. Den æder tovtrækningen. Han vinder! Han vinder! Han vinder! Ja, det var tovtrækning, ikke? Han taber. Jeg tror, han taber. Jeg tror, han giver op. Jeg tror, han giver op. Jeg skal lige zoome lidt mere ind, så kan vi se, hvem der vinder. Okay, der er han. Tabte. Så du gør det igen. Nu vinder han. Ja, nu vinder han. Kom lige lidt tilbage med. Ja. Ikke med ryggen til mig. Siger, han skal lægge sig. Læg sig. Læg sig. Læg sig. Læg sig. Og vi skal lige have en god slutning, Emma. Vent lidt. Kan du sige farvel alle sammen? Farvel alle sammen. Der kommer ind til foråret. Sommeren.